Når man skal børste tænder på en beboer, er det vigtigt at bruge en blød tandbørste og fluorholdig tandpasta. El-tandbørste kan med fordel bruges, fordi den gør bevægelserne for dig og har et lille børstehoved, der gør det lettere at komme rundt i munden. Sushila har sagt ja til at medvirke i vores film. Sushila er spastiker, og det svære ved tandbørstningen her er at komme til for tungen og læberne. Derudover har hun brug for pauser, da vejrtrækningen gennem munden er svær. Naturligvis er det vigtigt med en grundig varetagelse af mundhygiejnen, men som plejepersonale bør man aldrig gå på kompromis med sin arbejdsstilling. Hvis beboeren sidder i kørestol, får man den bedste arbejdsstilling ved at sidde på en knæpude eller på huk foran beboeren. Man kan også sidde på en stol over for beboeren. Alternativt er toilettet jo i samme højde og kan også bruges. Er beboeren på højde med dig selv, kan det give den bedste arbejdsstilling at stå bag ved beboeren, når man børster. Her kan beboeren læne hovedet tilbage på armen, og man kan frit bruge sine hænder til at holde ud i kinderne. Det er vigtigt at huske på, at læber og kinder er som en elastik, og man kan med fordel hive godt ud i kinderne for at få overblik over hele munden, både når man børster og bruger tandtråd. Er beboeren i stand til at føre underkæben ud til den side, man børster i, giver det mere plads ved de bagerste tænder. Når du børster, er det vigtigt at børste systematisk. Start for eksempel udefra og ind, og husk at børste i bløde cirkulære bevægelser. Vend børstehårene i retning mod tandkødet, så nogle af børstehårene rammer tandkødsrammen. Tryk endelig ikke for hårdt. Børstehårene må ikke splatte ud på tanden. Gør de det, trykker du for hårdt. Det anbefales at børste 2 gange om dagen og minimum 2 minutter ad gangen. Men børst indtil, at du har været hele munden rundt. Slut af med at børste tungen, så bakterierne herpå også fjernes. Lad blot beboeren spytte overskydende tandpasta ud, men undgå at skylle efter med vand. På den måde får tandpastaen lov til at virke også efter en tandbørstning. Når man skal anvende tandtråd på beboeren, er det med stor fordel at benytte tandtråd på en holder. Disse kommer i forskellige variationer. Tandtråd bruges på tandsæt, hvor tænderne sidder tæt. Ler forsigtigt tandtråden ned mellem tænderne, indtil du når tandkødet. Pas på ikke at gøre dette for hårdt, da det kan skade tandkødet. Hvis der er plads til det, er det let i stedet at bruge interdentalbørster, måske bedre kendt som flaskerensere. Disse kommer i forskellige størrelser, så man må prøve sig frem for at finde den størrelse, der passer. Afslutningsvis vil vi gerne dele et par små fif, som man kan afprøve individuelt på beboerne. Man kan købe små timeglas med sand til 2 minutter, som man kan sætte på spejlet og dermed sikre at få børstet længe nok. Dette kan eventuelt motivere beboeren og dermed lette arbejdet for plejepersonalet. Hvis det for beboeren virker overvældende at få hjælp til tandbørstning i 2 minutter i træk, kan man med fordel prøve at børste 1 minut i overkæben, for så at bruge tandtråd og afslutte med at børste det sidste minut i underkæben.